forestillingen Lykkehjælperne. Og jeg tror lige, jeg vil høre gruppen. Er I klar derude? Yes! Yes! Så kom ind! Infotainment-truppen Lykkehjælperne, og vi har for at lære jer, hvordan I finder lykken i nuet og hjemme i stuerne. Det her er nemlig premieren på Lykkehjælpernes Hjælp til selvhjælpsforedrag. Og som vi siger, prøv lykken, den er sikkert også noget for dig. Hvis ikke I har prøvet lykken før, så er det bare om at komme i gang. Vi giver jer øvelser, tips og viden i vores Hjælp til selvhjælpsforedrag. Udover de øvelser, tips og den viden, som vi kvitt og frit giver jer lige her og nu, så afholder vi Lykkehjælperne også kurser. Vi har for eksempel kurset Grin en sang. Og lad os da bare give en lille smagsprøve og vælge en sang om lykke. En hver, der kan tale engelsk, ved jo, at lucky betyder lykkelig, så lad os vælge at synge I Should Be So Lucky. Vi kan også friste med en meget spændende kursus, der hedder National Lykkearv. 1, 2, 3, 4. Hey! Hey! Samt kurset Lær at sluge ild, som starter på onsdag kl. 16. Nu er det vist på tide at få hjulet på banen. Dette er det såkaldte Wheel of Fortune, lykkehjulet. Man kan dele de menneskelige lykkebehov op som felterne i en lavbane. Og da lykken jo ligger i nuet, så har vi faktisk ikke planlagt dette infotainment hjælp til selvhjælpsforedrag, men vi lader lykkehjulet her bestemme, hvilke aspekter vi vil belyse lige her og nu. Så piger, drej det hjul. Ding! Lykken ved xylofon. Okay, det er så en af de nemme. Rigtig klassiker. 1, 2, 3, nu! Ding! Sex og leg. Okay, endnu et vigtigt aspekt i lykkehjulet. Ja. Hey. Prøv at høre, sex og leg er ikke noget, man bare sådan skal kaste sig ud i på egen hånd. Vel? Det er alt for voldsomt, også for publikum. Forberedt. Nej, forberedt. Vi lever i nuet, ikke? Ikke forberedt noget. Sex og leg. Lad os glemme leg lidt, og så fokusere på sex i stedet for. Et handjob, det har I hørt om før, ikke? Jo. Det er noget, vi mænd tænder utrolig meget på, så det vil vi lige prøve at vise her. Man tager noget håndarbejde, handjob, og så strikker man sig simpelthen til seksuel lykke. Så strik, piger.
kombinationen af ting. Ja. Det kender vi skal det alle sammen. Man ønsker sig en masse ting. Men Som enhver ved, kan lykken jo købes for penge. Og den er svær, jeg ved det godt. ej, man siger jo, at lykken Prøv, man siger, vil du sige stille? Tak. Materialisme, også kaldet materialer. For at få opfyldt materialismefeltet i lykkepyramiden, så er det vigtigt at finde glæden ved at gøre sine materialer rene. Og rengøring, det er jo noget, I ved en masse om. Ja. Nå ja, og en lille vigtig detalje er, at lykken faktisk er kvindernes ansvar. Det ved man, fordi det jo hedder lykkens gudinde. Og det er også derfor, jeg har taget 3 glædespiger med mig her på scenen. Inden vi kan rengøre det her lag, skal vi lige plette det til først. Og ja, for lige at anskueliggøre behovspyramiden for publikum piger, kan I så ikke lige lave en menneskepyramide? Så bliver det lidt nemmere, tror jeg. Yes! Og det skal vi sørge for, at det bliver rigtig beskidt. Godt. Lykken ligger i ude, så kaster vi videre. Her og nu. Ding! Frihed! Okay. Ja, da lykken som sagt er kvindernes ansvar, så handler frihedsfeltet i lykkehjulet selvfølgelig om kvinders frihed. Det handler altså om kvindefrigørelse. Mange tror fejlagtigt, at kvindefrigørelsen har noget at gøre med samfundet og 80'erne. Nej, 80'erne. Men det er helt forkert. Det er hver ved, at man er sin egen lykkes smed. Musik. Og derfor kan det være vigtigt at smide, mens jernet er varmt, hvis I forstår, hvad jeg mener. Ja, og hvem siger, at kvinder ikke kan det? Altså smede og alle sådan nogle der mandeting. Hvem siger for eksempel, at kvinder ikke kan håndtere teknik? Og hvem siger, at kvinder ikke kan håndtere elektronik? Ja. Mange kender følelsen af ikke at være smukke nok, føler sig for tykke. Ja, og det har de tit ret i. I forhold til image er det enormt vigtigt at skrive sig bag øret, at lykken ikke kommer indefra, men nemlig kommer udefra. Det er en udbredt misforståelse, det der med, at... okay, hvad laver I? Vi skal vise, at man sagtens skal være lykkelig, selvom man er nykommet, eller tyk, Eller Darth Vader. Og det er simpelthen godt, det der. Så jeg kostymerne af. Jeg drejer på et behovspyramide nu. Hvad? Du kan ikke dreje behovspyramiden. Hvad? En trekant kan ikke dreje rundt. Okay, er du blind? Jeg står her og drejer. Ja, fordi det er et hjul. Ja, lykkehjulet, og det landet på, at I skal tage jeres tøj af. Det er da ikke noget felt, der hedder. Jo, der er altså de der latterlige ting af. Ja, må jeg se. Nej, tillid er også et felt, så det må du faktisk ikke. Der er da ikke noget felt, der hedder, I skal tage jeres tøj af. Jo, lykken er lunefuld. Fuld af lune. Varm, så det er vigtigt, man tager tøjet af. Nej. Jo. Nej. Nej, okay, så hedder det strip. Hvad? Jo, det ved alle raske drenge der. Ingen af strip er fedt i lykkebehovspyramidehjulet. Hallo, strip! Nej. Okay, så går jeg videre. Fedt. Spiritualitet, det er måske faktisk det vigtigste felt i madpyramiden. Behovspyramiden. Hvad? Ja, du sagde madpyramiden, det hedder behovspyramiden. Okay, er du dum? Er du fuldstændig uintelligent? Er mad måske ikke også behov? Jo, men madpyramiden er behovspyramiden. Prøv, nu er jeg simpelthen så træt af at høre på dig. Altså, godt. Spiritualitet er, som alle ved, jo en forkortelse for spiritus, og det går over på dansk. Eller er en meget hurtig, nem og god genvej til lykke, som alle Du er helt galt på den. Jeg bliver ikke lykkelig og underspiller. Okay, har jeg aldrig måske hørt om lykkepiller. Jo, og lykkepiller. 800.000 danskere kan ikke tage fejl. Prøv at høre, spiritualitet er ikke noget med spiritus at gøre. Der er noget med det, og det er åndeligt at gøre. Hvad? Når det er åndelige. Når ånder. Nej, det skulle jo bare have sagt. Ej, hvor er I åndssvagt. Ikke decideret ånder, vel? Det er nok med det med at finde lykken i nuet. Ja, det er det der med hoppebold. Hoppebold, ja. Okay, hvad har du nu klædt dig ud som? Nonne. Ej, nu prøver vi lige blevet enige om, at det her det handler om ånder. Ikke nonner. Religiøsitet, spiritualitet. Ja, det åndelige, sgu da ikke det nonnelige. Er du døv? Hallo? Okay, nu prøver vi lige lykken her. Piger, godt. Vejen til lykke gennem ånder. Ligesom ånden i Aladdin, ønsker osv. Vi kender det alle sammen. Ånden i glasset. Jeg finder lige et glas. Yes. Og gør sådan her. Ja. Kan I mærke det?
Kan I mærke noget? Det er ligesom... Kan I mærke noget? Kan du? Tak for nu. Kan man ikke lige høre den igen, mens det kommer? Det var værre. Kan vi få en jingle? Ja. Det er godt, Susie. Tak for Susie. Tak skal I have. Det var skide sjovt. Det her var noget, som vi ikke har set tidligere. Sådan et show, som jo sjovt nok, vi tror handler om noget, men i virkeligheden handler det er jo en kønskamp, der foregår her. Pigerne mod drengene, eller drengen. Hvor kæft var I? Det, som er enormt imponerende ved jer, udover at I selvfølgelig er sjove, og det tempo, I har. Altså, I har virkelig arbejdet med det der tempo, at I skal sidde der, for det er det, det hele skal leve af. Der må ikke være nogen slinger i valsen, og det var der sgu heller ikke. Altså, virkelig flot fælles arbejde. Selvom I starter som sådan en anonym masse, så begynder I jo at skille jer ud og få jeres fælles, eller jeres personligheder. Klart med den der maske der, det der smarte show, som vi tror, vi skal over. Det krakelerer det fuldstændig for det. God humor i det, og et imponerende tempo. Og selvom I kommer i håndgemæng, kan man sige, så begynder det ikke at rode for jer. Altså, der er fuldstændig stram styring på, hvor I skal hen, og hvem der har. Sjov show. Ja, jeg var helt lidt under.